Yes, godmorgen igen. Føler mig lidt forkølet i dag. Det kan godt være, at jeg skulle tage varme på i dag. Men jeg er lige ved at uploade min morgenvideo. Så kan vi lave en ny video om økonomisk krise, energikrise og noget. Men min næse løser lidt af lyset og sådan noget. Der står, inflationen i Storbritannien fortsætter med at stige. Så der er åbenbart kommet sådan stor inflation over hele verden. Det er jo ikke bare i Danmark, men også i USA og Europa her. Der står her, inflationen i Storbritannien fortsætter med at stige. Priserne i Storbritannien går kun én vej, og det er op. Tallene fra Office of National Statistics viser, at inflationen i landet endte på 11,1%. Det er altså næsten 1% om måneden i oktober. Det er 1% mere, point mere end i september. Danmark steg det med 0,1%. Det er det højeste niveau, der er registreret i 40 år, og det er hovedsageligt de høje energipriser, der sparker inflationen opad. I en pressemeddelelse siger Storbritanniens finansminister Jeremy Hunt, at der er tiltag på vej, som skal bremse prisudviklingen. Det er vores opgave at hjælpe Bank of England, den britiske nationalbank, ligesom den danske nationalbank. Ja, så har vi problemer med kameraet her, men jeg må bare fortsætte mit liv, selvom jeg har også problemer med min økonomi og mit liv og sådan noget, men fortsætter bare på alle mine mærkelige, dårlige kameraer og min ødelagte økonomi og mit ødelagte liv. Fortsætter bare morgen på TV. Det er vores opgave at hjælpe Bank of England, den britiske nationalbank, ligesom den danske nationalbank, i dens opgaver for inflationen tilbage på sporet ved at omgå ansvarlig med statens finanser. Det er den samme regering, som vi lige har sendt England ud at kæmpe. Det er den nye, samme konservative regering i England, som siger det der ansvarlige måde med statens finanser. De har så lige vil lave kæmpe skattelettelser til alle rigeste. De har udløst økonomisk krise i England, på grund af at de vil lave enorme skattelettelser lige midt i den største kæmpe økonomisk krise. I stedet for at hjælpe fattige mennesker i England, så de kan betale deres elregninger og købe mad til deres børn og sådan noget. Det kræver hårde, men nødvendige beslutninger omkring skat og offentlige udgifter for balance. Det er, når man er konservativ, så og betyder det altså nedskæringer. Det er de konservative politik i England, det er, at de jo gerne nedskærer på det offentlige og nedskærer på sociale ydelser. På torsdag vil Jeremy Hunt fremlægge regeringens forslag til et nyt statsbudget. Det betyder altså sikkert besparelser, så bruger de den der økonomiske krise til at lave enorme besparelser på offentlig service og sociale udgifter, så selvom de fattige mennesker har brug for flere penge, jamen så vil de bilde folk ind, og det er bedst for dem og deres økonomi, at de får mindre penge. Fordi det er noget med, når man lukker, hvis man hjælper de fattige, når der er inflation, jamen så stiger inflationen, når man lukker flere penge ud og hjælper og giver penge til fattige. Så stiger inflationen, så de borgerlige er konservative, de vil nok bruge det som en undskyldning til endnu større offentlig nedskæring. Men jeg tror også, at den der høje energi, altså de ting, der er fremstillet nu, det er jo så fremstillet på mange måneder siden, så selvom prisen på el er faldet meget på et måned, jo, så mange af de ting, computerchips og computer og elektronik og sådan noget, der er jo fremstillet flere måneder siden jo. Dengang der er høje energipriser, så der er regnet ind i prisen på deres produkter, at de skal så have dækket deres omkostninger på deres elektronik og sådan noget, været fremstillet mange måneder siden, været fremstillet i foråret og i sommer og sådan noget på deres fabrikker i Asien og Kina og alt muligt Taiwan der. Så priserne på varerne falder ikke. Det er jo sådan kun de umiddelbare ting, der bliver fremstillet her de sidste par uger, hvor elprisen er faldet. Så det synes som om, at det så fortsætter, så selvom elpriserne falder, jamen så er priserne på alle de der materialer, så priserne vil nok være høje,
fordi priserne på råvarer og materialer og sådan noget er stadig høje. Så det kræver nok, at elpriserne i en lang periode, for eksempel et halvt år eller sådan noget, bliver stabil igen. Det kræver nok en stabil energiforsyning. Det er da ikke bare lige et enkelt måned, at elprisen lige falder 20-30%. Så det er jo nok rigtig mange måneder. Må se, hvordan det går over vinteren her. Så jeg har stadigvæk penge til mine store elregning, der er stedet 130%. Jeg har fået brev af mit elselskab, og den der transporttarif for strøm stiger fra januar. Jamen, det gør det for alle i hele Danmark. Så min elregning var ca. 2300 kroner den her gang. Så jeg satte min elregning til 2500 og 3000 til maj. Så de penge bliver så nødt til at have. Så man nu handler den her video om sådan noget økonomisk krise, sådan generelt ikke om min dårlige økonomi. Nej, jeg har en anden video, så er noget, der hedder John venter på bedre tider. Det er ikke sådan en video. Men at Danmark har jo ikke sådan rigtig nogen regering lige nu. Så Danmark kan stå uden en regering indtil jul. Jo, så Danmark har så bare en regering, men det er sådan en regering, der ikke handler. Det er sådan en passiv regering, som ikke går ud og laver forslag nu og hjælper et ekstra julesæk til ældre mennesker i Danmark, så de kan komme igennem julen. Det er ikke en regering, der lige kan lave en julehjælpepakke til fattige børnefamilier. Dem, som er på kontanthjælp og forsørger til børn og sådan noget. Så de lige kan få 5-10.000 kroner ekstra her til julen, så de lige kan få betalt deres sidste regninger for i år og få købt lidt julemad. Så vi har ikke nogen regeringer. Det er jo så midt i den største økonomiske krise nu, og det kan jo fortsætte sådan mange uger nu, så vidt jeg kan forstå. At de der regeringsforhandlinger, de kan fortsætte mange uger nu, jo. Så kan de gå i hårdknude og alt muligt, jo. Så, altså de der høje priser kommer op til at fortsætte mange år nu, fordi mange af de der, som sagt, de mange ting, der er produceret, der er jo produceret mange, et halvt år siden, eller mange måneder siden. Elektronik ude på fabrikker i Asien og sådan. Så de skal have jo dækket, hvad de skal have for deres varer, for at dække deres omkostninger og tjene penge, og så har plus, skal de jo sælge deres ting, mens der en årlig inflation, helt på 10%, jo, det tager de så også højde for. De ved jo sådan cirka, hvor lang tid det tager at sælge deres varer der. Hvis de fremstiller for eksempel noget elektronik, computer eller køleskab og noget, så ved de cirka, at den model tager et år at sælge. Jamen, så bliver de nødt til at sætte prisen ekstra højt. Det tager måske et halvt eller et år til at sælge de ting, de skal tage, som er produceret. De ved, de har jo regnet ud, hvad det skal koste. Så bliver de nødt til at sælge priserne 5-10% højere for at dække inflationstabet også. Derfor så hele tiden så kommer tingene til at stige og stige og stige, tror jeg. Men nu vil jeg køre videre mit Eurotruck simulator.